DK tilbage. Lad os prøve at tage en lidt større base og lidt større spil her, så vi kan få noget ballade i gang. Det kunne jo være, at vi var heldige at få lavet et eller andet ravage. Hvad har vi her? Har vi noget, vi kan bruge her? Ikke en skid. Der er nogle penge hernede, nu kan vi lige gå ned og tage først. Til pengene, og så bagefter går jeg mok på en stor base. Jeg vil prøve at tage en lidt større base for at vise jer, hvordan jeg griber det an. Indtil videre har I ikke set andet end jeg tager de små baser, så lad os prøve at gå lidt vildere til den. Nu skal lige have min gunner ind her. Det vi vil gøre, det er, at vi vil simpelthen komme ind stealth, hvis vi kan. Så stealth, som vi overhovedet kan. Det er nok ikke så stealth at komme ind i en helikopter, men hvis vi nu gør sådan her, lander på vandet og hopper ud, så vi forestiller os, at så synker helikopteren. Vi vil prøve at tage den base, der er herovre. Det tager lidt tid at svømme ind, men I må bare spole, hvis det er. Så må I bare lige spole forbi det. Altså, så input device disconnected, det er typisk. Det er jo fedt, når det sker. Så. Men man kan ved at holde kontrollen ned, så kan man simpelthen lave stillsvømning, så man svømmer under vandet, når man kommer tæt på. Hvis du holder shift nede, hvis du svømmer, så crawler du. Så du kan simpelthen lave en stillsvømning her. Og det vil vi prøve. Du skal lige være opmærksom på, at der ikke er nogen herovre til venstre ved den der. Det tårn der er derovre, den derovre. Jeg er træt af det der disconnecter hele tiden. Kraftigt irriterende. Lad os se en gang her. Lad os få en drone i luften, og så ser jeg, hvad vi kan se her. Der er nogle boogies heroppe, vi skal være opmærksom på. Ikke det, der ligner. Fint. Vi er herovre, og vi vil gerne ind her, kan jeg se. Der er mulighed for, at vi kommer ind her. Vi kan også kravle op på den der, og så kravle derop og komme ind. Eller den der, kravle op på den der. Og derop, og så kravle den vej op. Men jeg tror, vi tager den her, hvis det kan lade sig gøre. Vi vil lige rekognoscere først. I kan se, det er en forholdsvis stor base, vi skal tage, så det kommer til at tage lidt tid, så det bliver lidt længere spil i dag. Og jeg vil ikke snakke hele spillet igennem. Jeg vil bare indimellem komme en kommentar måske. Og en radiooperatør, det er nok et par stykker af, der gik en derind også. Det må vi ikke få alle sammen, men der er så mange her, så det bliver virkelig en svær en at løse den her. Vi vil i hvert fald komme i kamp, det er helt sikkert. Det kan slet ikke undgås med så mange fjender. En meget, meget stor base, hvor der vil være rigtig mange fjender. Så. Men det skal nok blive sjovt, så kan vi få lov at bruge vores våben og give den gas. Ja, det skal nok blive sjovt. Spørgsmålet er bare, hvordan vi skal angribe den her. Første mål, det må være at komme op her og sidde. Og komme op her og sidde her, og så have et overblik. Den vej ned, og den vej op. I første omgang, og så må vi så tage den derfra. Vi har også en sniper heroppe, kan jeg se.
Der er en der. Går rundt der også. Og en deroppe og sniper. Det er med lige at kigge så godt for herinde, man går i gang. Og en sniper der også. Puha. Der er godt nok mange banditter. Men sådan er det. Lad os svømme derover og så komme i gang. Så vidt jeg kunne se før, så skulle det være... for fanden, kom nu. Kom op, der. Så skulle det være muligt at komme op nu, uden at blive set. En sniper der, hvor godt kan han se os? Kan vi se ham, så kan han også se os. Ja, vi kan lige skimte ham, men det går nok. Kommer en hernede. Det er fint. Vi skal herned og lave en... kommer en sniper dernede, så vi skal lige passe på her. Vi skal lige have sat en sprængstof på der. Kommer en her, vi er nødt til at tage ned. Sådan ned med ham. Ham dernede. Han går bag ham, det er fint. Vi skal lige have gjort den klar her igen, sådan der. Det er så den her Recon sniper, I kan se. Den der hedder... se den her. Scout. Squadron Scout. Virkelig fed riffel, som kan nogle ting. Men lad os lige prøve at få et overblik her over, hvad der er folk. I siderne her først. Der står en gunner der. Og lad ham gå lidt frem og tilbage. Det er fint nok. Bare lad ham gå rundt. Sådan der. Lad os se, om vi kan få vores... Find a good spot over there. Got it. Moving there now. There's an holster. Der er ikke nogen her rigtigt. Ja, vi skal op og rydde op her mellem containeren, tror jeg først. Sniper. Fanden laver han helt laver. Kom nu herover med dig, som du fik besked på. Du skal ikke rende rundt derovre. Kom nu herover med dig. Kom nu herover med dig for helvede. Ja tak. Det var bedre. Det var det vi bad om, ikke? Sæt dig der og vent. Så vi kan bruge dig. Som sagt er det en stor bane, og man skal lige tage sig lidt tid her i starten til at komme ordentligt i gang, fordi at, det er så vigtigt, at du ikke bare nosser i gang, og så dør man bare hele tiden. Så lad os nu lige gribe det her rigtigt an. Se om ikke vi kan få slagtet nogle burgis. Okay, nu fandt de sniperen deroppe. Så nu går de i alarm-mode. Det er fint nok. Lad os komme herned og sidde så. Slå en drone op, så vi kan se, hvad der sker.
again. Står faktisk lige bagved. Han står lige bagved ham. They're all down. Sådan. Good hits. Get to that new position. Over there. We're moving. Tak for det. Hvad har vi aktivitet her? Lad os se en gang. Jeg har ikke rigtig nogen, der er hernede i nærheden af os, ser det ud til. Så det er fint nok, at de er nede igen. Så vi kan godt bevæge os herop. Og se, nu kommer nogle løven nu. Han kommer også sammen der. Vi skal lige holde koldt vand i blodet nu. Fyr, han står der. Og han har 1-2 mand, der er på vej. Så vi siger, at han skal tage ham Getting in der. position. Okie dokie. All eliminated. Det er Rock and fint. roll. Han skal bare holde sig i ro. Take your elements and set in over there. Yes. Lad os komme fremad. Står en derhen. Jeg har en sniper heroppe. If I see them, they're dead. Sniper deroppe. My sector's clear now. Make sure my side's clear too. Keep an eye out. Vi skal huske, de der, det er de farlige med... Jeg afsøger. Ham der, han søger lidt, han går lidt frem og tilbage og afsøger. Area's clear. I don't see anything. Alright, everyone. You heard the man. Now you're just showing off. Det er måske lidt dumt at skyde med... Det er måske lidt dumt at skyde med, hvad hedder den... med shotgun, det var jeg sgu ikke lige klar over, jeg gjorde. Det var lidt en fejl, at den stod på shotgunnen, så det var lidt streg i regningen, må jeg sige. Men sådan er det nogle gange. Så må man jo bare lige tilpasse sig her. We got nothing. Spread out. Okay. Men jeg er forsigtig, jeg giver så god tid her. I got nothing yet. Still. Nice shot. Sounds like there were interruptions with the Freeport mission folks. Area secured. Ja. Det ser fint ud lige nu. Please, no!
Så dronen nok. Vi skal have vores sniper tættere på her. Og sniperven, han skal... Går der ham deroppe. Just sit in over there. Got it. Moving there now. Altså planen er jo, at vi skal sikre det hele, så det er så et spørgsmål om, vi skal tage det her op, eller vi skal gå den vej op. Jeg tror, at vi skal fortsætte op her til venstre til at starte med, hvis jeg skal være ærlig. Det er lidt svært. Der er rigtig mange fjender, synes jeg. Så det kan også godt være, at vi skal gå tilbage og så gå den der vej op, men jeg tror faktisk helst, at jeg vil gå op til venstre her, for at sætte den vej op. Heads up, everybody. We got guests at the party. Hey. Der skulle ikke være flere heroppe, der skulle være herovre, der sniper herovre, se. Med ham. There it is, boss. Se en derovre. Ham kan jeg ikke rigtig se lige nu. Han er der. Han er også væk. Genlad. Kommer en på hjørnet hernede. Nu skal vi klar komme en riffel. Sådan. Væk med ham. Nu skal vi passe på her. Det bliver rigtig farligt. Vi kan se os over flankerne af. Så en der. Jeg vil lige få en drone op og få et overblik her. Det er med ikke at få has alt for meget. Sådan er det altså bare. Går en derovre. Og vi er der, så hvis vi kan komme herned bagved på en eller anden måde. Det skulle vi kunne nu, hvis vi smutter nu. Der er lige ham derinde. Jeg tror ikke, han ser noget lige nu. Hvis vi bare smutter nu, så tror jeg, det går. Og der er til radiomanden deroppe. Han kunne være rar at få ud, faktisk. Nice shot. Så det er vist tid til, at vi skal sprænge den bombe, vi placerer helt nede i den anden ende. Stay right where you are. We got you. Holding here.
just showing off. Han skal have 2 skud i de der heavy, fordi de er, han er i hjelm på ham. Så skal man simpelthen skyde 2 gange. Der var en deroppe. Vi er nødt til at gøre det stille og roligt, indtil de... ja. Og her er mange her. De ved, vi er her, men de ved ikke, hvor vi er. Det ved de nu. Jesus fucking Christ. There it is, boss. Christ! Where the hell are they? Shit, I know they're out here! Nicely done. Jeg ser, hvor effektiv den er. Den er faktisk rimelig effektiv, den her rifle. There it is, boss. Ham, der sidder der, eller hvad? Det tror jeg, det var. Hostiles are definitely here. Stay sharp. Hele tiden sørg for at have noget cover og et eller andet, de kan gå ind bagved, hvis det er. Afvent, at de kan komme i sikkerhed. Let's stay sharp. No smoking and joking. Sådan. Nice shot. Lad os bruge vores drone og så se, om der er ret meget mere. Jeg tror faktisk, vi er ved at være igennem det meste af det. Der er noget herovre et sted måske. Men det her, der tror jeg faktisk, vi er ved at have ryddet rimelig godt op efterhånden. Her batteri på dronen, det er fordi, den var for højt op. Jeg tror bare, vi siger til vores fyr, at han skal rejoin os nu. Rally on my position. Got it. Så må vi se, om han finder nogen på vejen. Nogle bad guys. Men jeg tror faktisk, at vi har ryddet op nu. Jeg tror, vi har... Heads up. Bad guy over there. der er så en tilbage, siger han. Reach your own target. Jeg ved ikke lige, hvor det er, han ser ham hen. Derovre. Der er et par stykker herovre. Ja, herovre er der et par stykker, så vi skal nok ned igennem husene lige og have ryddet op alligevel. Så det gør vi lige. Hello.
Så det må vi hellere gøre. I think they're gone. Hey, don't relax just yet. They could still be hiding somewhere. Don't dawdle. Damn! Contact! Enemy contact! Jeg ville tage ham med mil, altså med kniv, men han nåede at skyde på mig. Jeg ved sgu ikke, hvorfor han ikke tog ham, som han skulle. Det er det, der er så lidt træls. Mistede vi sådan lige... Jeg skulle bare lade være med at gøre det der, så er det aldrig sket det her, jo, men altså... Find them, and I'm gonna bust their ass. Lad os tage den med shotgun. Shit's here somewhere. Now you're just showing off. Så er han væk. Så skulle der ikke være flere. De her, det er sådan nogle gas, der skal man sørge for ikke at være i nærheden. Hvis de eksploderer, så får man gas i hovedet, og det er jo ikke meningen. I need you at my location. Okay, on our way. Sådan, så skulle der ikke være flere fjender, tror jeg ikke. Så skulle det jo faktisk være klar til, at vi kan rydde det hele for loot-lortet. Lad os se, om der er nogle... jeg tror ikke, jeg har set nogen, der er taget til fange herinde på den her. Synes jeg ikke, jeg så nogen steder, nogen captured. Det virker ikke sådan. Men det her, det er, hvad I ser. Det her, det er trucks med gift. Men det her, det er sådan, jeg vil spille sådan en base. Jeg vil simpelthen tage det stille og roligt. Og sorry. Hvor det er bare vigtigt at tage det stille og roligt. Lave en plan. Hvordan I vil komme ind, komme op og få scannet området. Og så gå det igennem stille og roligt. Så kan man faktisk klare ret meget uden at blive bøffet. Så skal vi ikke bare sige, at det var det for nu. End. Og så kan man bare gå en tur i byen her. Så kan man simpelthen bare gå en tur stille og roligt. Det er til at arbejde med. Men vi ses, drenge, piger. Jeg håber, I nød det. Hvis I har spørgsmål, så stil dem. Skriv til mig. Hvis I har lyst til at spille game med mig, eller bare snakke med mig, eller et eller andet, så skriv til mig, så finder vi også ud af det. Alt er muligt. Jeg håber, at I nyder det. Husk at like, husk at subscribe, og husk at følge med i de videoer, der kommer op. Nu har jeg valgt at lave dem på dansk, så bakke op omkring det. Og hvis der er andre spil, I gerne vil se, jeg skal lave noget spil i, så sig til, så kan det være, at vi finder ud af det. Vi ses. Ha' det godt. Iceman out.